til en lækker taco mad. Hvorfor siger du pu? Kan du ikke lide gode tomater? Jo, jeg er lidt fakt. Ej, Malle, hun elsker guacamole, ligesom mig, Malle. Og ved du hvad, Malle? Jeg har lige prøvet at smage lidt. Er det en guacamole-taco, du laver? Ja. Jamen, jeg tror, hun elsker det. Skal du ikke også have oksekød, Malle? Der er sådan en ske, der står. Ja. Hvad du vil smelte oksekød? Ja. Og der er også en ske, og der er en Pepsi Max til dig. Det er sjovt, jeg har fået et eller andet flip med Pepsi Max. Altså, dåse Pepsi Max. Det er også smager mums. Det gør det altså. Nå, Malle, er du ved at komme lidt ud for din hule? Jeg synes, du elsker at sidde deroppe og spille på din mobiltelefon. Hvorfor vil jeg gøre? Ja, okay, nu tror jeg lige, vi sidder pænt og spiser. Sofia, skal du have, eller Malle, skal du have lidt oksekød? Ja. Ja, så kommer til at... Hvad skal jeg tage ost i? Ost? Skal jeg tage på lidt ost i? Men det smelter jo først. Det skal jeg gerne opnå. Ja, hvis du tager oksekød først, så smelter det jo, hvis du putter osten oven på oksekødet. Det er også det, jeg gør. Okay, nå, jeg troede bare, du gør det omvendt. Sofia, hun har også oksekød med ost, ikke? Ja. Åh, din ser altså god ud. Ja. Bortset fra, at jeg ikke kan lide de der jalapenos, eller hvad det hedder. Ja, det er godt. De er lidt stærke, ikke? Jo. Så er det godt med noget creme fraiche. Ja, jeg smelter det. Bare, du må bare vente lidt, så smelter det. Hej, og velkommen til denne video. Nu skal vi lave chokolademaskinen. Chokoladefondue, ikke? Ja. Og du vil putte pinde i alle jordbærne. Og vi har købt den her chokoladefondue-maskine, og vi har aldrig prøvet den før. Og Thomas har læst, det er bedst at smelte chokoladen i mikrobølgeovnen, og så hælde det ned i. Ja. Så skulle det gå hurtigere, ikke? Så skulle det gå meget hurtigere, hvis man lige smelter det i mikrobølgeovnen først. Jeg skal også lige kigge på far. Ja, ja. Som sagt har vi ikke prøvet det før, så vi glæder os meget til at prøve det. Sofie har snakket så længe om det. Må jeg snart færdig med alle? Hvad dog? Det er skrevet ned her. Sikke dog en hyggelig måde at lave dessert på, hva'? Ja. Det synes faktisk er meget hyggeligt. Det kan man jo også gøre, når man er gæster. Men jeg har lavet færdig. Du, så skal du lave nogle skumfiduser. De der hjerteskumfiduser, dem skal vi da også have. Ja, det skal vi også. Jeg skal bare trykke her. Hvornår må man trykke på den anden knap hernede? Det må man jo synes jeg godt nu, tror jeg. Skal jeg trykke? Ja. Hvad? Det er far, der skulle hente det deroppe i. Nej, jeg tror, det kører igennem. Trækker det. Se, nu kommer det. Nå, ja. Hej. Se, nu kommer det helt og så stør. Ja. Ej, det kommer noget. Okay. Jeg kigger. Spørgsmålet er, hvor meget chokolade man skal lave. Måske lave lidt mere. Hvor meget har du brugt? Jeg har brugt sådan en hel en hel plade? Jeg skulle lave en plade med. Jeg ved ikke, hvor meget du bruger. Ej, hvor bliver det lækkert. Malle, kommer du ikke herover med? Nej, I to hunde. I skal ikke lege så vildt, når vi optager, hvad? Nej, Milla. Stop så, du. Stop så, Milla. Du kører, fordi det er larmer. Og hvor vil jeg gøre det? Jamen, det er også Milla. Må jeg høre? Ja. Jeg ved ikke, om det er blevet varmt endnu, eller sådan, så jeg kan tiste lidt. Ah, men det ser lækkert ud. Måske skal jeg have nogle servietter? Ja, jeg har nogle servietter nu. Jeg har lige nogle servietter. Okay. Så siger det til hunden, at det ikke skal gø helt sådan. Hold op, jeg tror, at vi har rigeligt med chokolade. Mor, vi har snart lidt flere servietter. Åh, så må vi købe nogle nede. Jeg har kun to. Ja, jeg tror, at du vil komme mere sådan op, ikke? Det kan være, at skal lidt med, men der er jo meget hernede også, Thomas. Ja, ja. Eller, nu er det min tur, du. Ej, undskyld. Skal I beskå? Værsgo. Hav så hos servietten. Og ja, tager du den hele ind i munden? Ja. Ej, du kommer til at tage noget af bordet. Det ser ikke så pænt ud. Prøv lige at tørre bordet. Sådan. Der skal nok noget mere i, så det... Ej, så skal det nok løbe godt. Jeg glæder mig så meget til at prøve den. Det ser lækkert ud med sådan noget mørkt chokolade. Ja, prøv at se. Må jeg smage helt lækkert.
Ja, det er vildt lækkert. Vi skulle bare prøve. Men jeg gav heller ikke så meget for den her maskine. Jeg gav kun 100 et eller andet, Thomas. Det er det her, det er den mindste model. Man kan også få nogle, til, nogle større modeller til 300 kroner, men jeg tænkte, nu skal vi lige se, om vi gider det. Inden vi køber noget, der er større. Ja. Og så bagefter, så kan jeg købe noget større. Malle, hvorfor kommer du ikke over? Du har ikke engang åbnet din surprise endnu. Ja, mor. Du har travlt. Ja. Ja, derfor er jeg i gang med at købe den her. Malle. Det er altså virkelig svært at spise. Altså, det er så lækkert. Jeg kan anbefale det. Det smager rigtig godt. Men det er noget værre griseri, ikke? Fordi at det er virkelig svært at styre. Ja. Jeg vil sige, at det kræver, at man har nogle vådservietter og nogle servietter. Men det smager fantastisk. Og ja, det er ikke sidste gang, vi gør det her. Det er også sjovt. Ja. Yeah. Jeg skal lidt have mig på. Ja. Du har din cola op på sofa bar. Ja. Ej, det er så. Hvor stor min er, Sofia? Ja. Åh, det er så god lille min. Ej, du tabte mig, ikke? Nej. Og tog den ind i munden. Hvor er skolen? Der. Den smager meget godt, ikke? Ej, der er ikke til at skubbe du under lidt. Jeg elsker fjernsager. Jeg kan sådan smage ud over alt. Hey! Mm. Og der er meget fint noget, at jeg vil også gøre spørgsmål. Det. Det er meget sjovt. Jeg vil have mit chokolade skal tørre. Prøv at gøre jeg lidt med for ikke at svine ud over i bordet. Ja, jeg vil have mit chokolade skal tørre. Ja. Det er så blevet lækkert. Ej, tak skal du have. Nej, det er min du. Ej, Sofia. Du har begravet den. Ej, nu flyver den rundt. Ej, jeg bør da lige ikke. Du valgte, der er helt maskinen. Ja, nej. Ej. Ja. Mm. Der var den. Ja, tak. Lad den lige drøbe af. Ja. Åh, der er meget chokolade på. Det er min. Ja. Det er min. Nej. Jeg tror bare, du får den på den her pænskan. Så bytter vi. Nej, jeg skal ikke den her. Tak. Du må bare passe på, fordi den er meget nemt at hoppe af. Jeg skal tørre. Ja. Det er ikke så nemt, vel? Men det smager så godt. Vil du tænke, at du skal komme med? Jo. Lad os spise med den her. Hvorfor vi... Jeg skal lige spise. Nej, lad mig jo op af mørkskjulade. Det går bare godt sammen. Er det mørk? Ja, det er mørkskjulade. Her er det. Det er sprikket. Det er ikke mørk. Jeg synes altså, jordbær og mørkskjulade er skumfyldt ud, så det er altså mørks. Ja. Det smager fantastisk, ikke? Ja, jo. Altså hundene, hvad er det for et humør, det er i dag? De leger vild jagt i dag. Ej, den der. Nå, Malle. Skal du ikke have mere, Malle? Nej, jeg har fået ondt i maven. Vil du pakke din surprise her? Okay. Den er der. Og jeg skal lige prøve at kæmpe den her over til mig selv. Mm. Jeg er spændt på, hvad du får af surprise. Ej, hvor skal det blive? Skal det blive? Hvor er det, jeg kigger på den? Det er også. Malle, nu skal du lige lade far tage din pindeskat, inden du åbner din gave, ikke? Og så røg din cola lidt. Jeg tror lige, det tørre går derovre. Ja. Man deler jo heller ikke to på chokolade, vel? Nej, men det var bare det var ikke nok, synes jeg, til den kømmer. Nej, ja. Men der er altså to der chokolade i den. Det koster 50 kroner, hvis du tog på chokolade. Er det det samme, som Sofia? Åh, røg lige cola lidt. Sofia, røg lige jeres cola lidt. Så kan vi se, hvor Malle har fået, ikke? Ja. Der er værdi af 300 kroner i, men jeg gav kun 50 kroner, men så ved man ikke, hvad man får. Jeg har ikke fået det samme ørering som dig. Nej, det er ikke det samme. Du har fået de kan bare slukke maskinen imens. Skal jeg slukke den? Ja, den larmer lidt. Og se. Ej, de er fine, de hårlige stikker. Hey, hvad med mine? De var også flotte, skat. Det så ikke mine fint. Åh, en halskæde! Wow, skal du være prinsesse? Det er da flink. Det er derfor sindssygt.
Ej, jeg tror godt, Sofia vil have den halskæde. Det er også lidt prinsesse. Det er også mageværd, men ej, der er også en pung. En anden pung. Ej, det er nuser. Ej, den er da så. Ja, den er fra nuser. Ej, jeg synes, jeg har nogle gode surprise-gaver. Den er da så. Ej, det tror jeg altså ikke, det er for 50 kroner for alt det der. Jeg synes, ej, hvad er det fint. Ja. Jamen, det er det, der er meget sjovt, fordi det er lidt af surprise. Ja, det er der. Der er kun det her, som vi gør noget. Nå, det kan vi spille. Det er lidt ting. Ja, Mette, må jeg prøve? Ej, det er lige dig, Sofie, hvis du skulle være prinsesse. Prøv at se den her. Hvad er det? Ej, hvad er det? En halskade. Eller en klapade. Ej, jeg tror ikke, det er en halskade. Eller du ved ikke, at der er... Jeg tror altså, det er en guirlande, Malle. Ja, det er guirlande. Sådan en guirlande til skrivebord eller værelse. Hvad bliver der en million af dem? Jeg kan se... Nej, det er faktisk julekugler. Ja, jeg tror også, at det er en guirlande. Og jeg tager den her på i skole. Ja. Nej, du tager da ikke den på i skole, Malle. Jo, det gør Malle. Det er lidt voldsomt. Skal jeg have en saks? Ja. Okay. Så kan jeg bare vise... Pas lige på ledningen, skal jeg? Prøv at se. Jeg tror, den er... Åh, den er sej. Det bliver det. Er der mere i posen? Nej. Ej, det var også flot. Må jeg have sådan en mad? Må jeg klippe den op? Okay. En mad, må jeg så gerne prøve? Jeg tror godt, Sofia vil låne til fastelavn, hvis hun skulle være prinsesse. Det kan jeg mærke på Sofia. Og jeg skulle være fe eller prinsesse. Men I kan mere chokolade? Nej, jeg er blevet med. Hvad så med alt chokolade tilbage i fontænen? Det kan vi gemme til i morgen. Det tror jeg ikke, man kan. Det tror jeg faktisk ikke, man kan. Og så tror jeg, at jeg slukker den hernede, sådan. Ja, det smagte fantastisk, ikke? Kan jeg lige sige hej, hej, for I skal også i seng nu. Jeg tror, klokken er... Klokken er 20.30, Thomas. I skulle have været i seng for en halv time siden. Er der ikke mere i? Så nu tror jeg, hvis nok lige vi slutter af med at børste tænder og få puttet jer. Nej, jeg skal tænder på. Det gør vi. Jeg tror godt, Sofia vil låne halskeren til fastelavn. Hvis hun skulle være prinsesse, det kan jeg mærke, du synes. Jeg. Slip af ledningen, Malle. Nej, skal jeg have den på? Nej! Du driller, Thomas. Ja. Den er meget adelig lige før. Den er sådan kongelig, den der. Ja. Dronning-agtig. Hold da op. Alle diamanterne, Malle. Diamanter. Jeg siger diamanter. Og lasten. Må vi se dig? Må vi se, hvor smuk du er, skat. Wow. Kom tættere på. Kom her, måske. Åh, hvor er den flot. Ja, det tror jeg godt, Sofia vil låne til første lav. Vil hun? Ja, så er hun med. Nå, men nu tror jeg lige, vi skal se, hvor putte jer. Og børste jeres tænder. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Og følg med i vores liv. Der kommer til at ske meget mere spændende. Der, i morgen kan det være, at vi røber, hvad vi skal have weekenden, for det bliver så sjovt. Men ellers håber jeg også, at I har haft en rigtig dejlig onsdag. Tak fordi I så med. Siger Sofia. Du skal vist lige tørre dig lidt af munden. Vil du være Malle? Sige hej, hej. Hej, hej. Tak fordi I så med. Hej, hej. Tak fordi I så med. Ja, tak fordi I så med. No.